Oh boy, tjek de snacks ud. Det er crazy fat og crispy. Jeg tror, du har fat i den gale chippose, homie. Tjek det ud, MC Jørgen er i huset. Beep, bop og lulla, det er fedt at være kendt som ham, der laver snacks med kun 5%. Så ryst jeres poser, der er flere af en slags. Vi har kolde fedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har kolde fedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har kolde fedtet ned, mens smagen holder max. Lamme ding, skal din dag gøres villig. Så fyr op under tøsen med lidt trækorn og chili. Hvis du følger onkel Jørgen, stiger stemningen straks. Vi har godt og fedt det ned, men smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har godt og fedt det ned, men smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har godt og fedt det ned, men smagen holder max. Awap, bab og lut, det er den minimale style. Vi rocker huset lige fra KBH til Vejle. Hvis du stikker mig dit nummer, skal du få det på en fax. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max.